Er du i tvivl om, hvad EMOM betyder? Så skal du bare se med her. EMOM er et engelsk term, der står for Every Minute on the Minute. På dansk, hver minut på minuttet. Og det hensyder egentlig bare til, at i starten af hver minut, du når til, skal du i gang med en eller anden form for arbejde. For at forklare det her lidt bedre, så kommer vi til at bruge et eksempel. Så som I kan se her, så har jeg skrevet sådan en flot workout op. Vi skal lave en EMOM 12, så det vil jo så sige every minute on the minute i 12 minutter. Så det tal, man ser efter sin EMOM, det angiver altid, hvor lang tid det er, I skal arbejde i. Hvis vi så starter vores workout, 3, 2, 1, uret går i gang, og vi starter det første minut, og derfor starter vi med den første her. Så det vil sige, at lige så snart uret tæller, er vi i gang med at lave 5 push-ups. Når de 5 push-ups så er færdige, så har vi resterende tid i det minut som pause. Hvor meget pause vi får, kan selvfølgelig variere, alt efter hvor lang tid det tager os at lave de her 5 push-ups. Men når vi når andet minut, så skal vi også videre til nummer 2 her. Og det vil sige, lige så snart det andet minut starter, skal vi lave 5 sit-ups og 3 burpees. Så du kan sagtens have flere øvelser, du skal lave inden for det samme minut. Men princippet er stadig det samme i, at når jeg er færdig med de her 2 øvelser, så har jeg stadig resterende tid af det minut som pause. Når vi så går videre til det tredje minut, så går vi også videre til nummer 3. Og der skal vi lave 5 air squats. Igen, du har resterende tid som pause. Og når vi så når det 4. minut, så er det noget lidt andet. Der står der bare pause. Og det betyder egentlig bare, at der har du hele det minut til at holde pause i, før vi starter det 5. minut. Hvordan starter vi det 5. minut? Det gør vi ved at gå herop til toppen og starte det første minut forfra. Og det gør vi, fordi vi skal jo arbejde i 12 minutter. Vi har 4 stationer, så derfor ender vi med at få 3 runder af det her, før vi er færdige. Hvis nu jeg ikke havde 4, lad os sige, jeg havde 3 stationer, hvis vi lige sletter den her, så skal jeg stadig arbejde i 12 minutter, men nu fordi det kun er 3 stationer, så ender jeg jo med at få 1, 2, 3 og 4 runder i stedet for. Så den mængde stationer, I har, alt efter hvor meget tid I også skal lave det i, angiver også, hvor mange runder I ender med at få. Jeg håber, det gav jer en bedre forståelse for EMOMs, og jeg håber, at I har en rigtig god workout i dag.